そうした。
Som sagt, vi skal se, hvor man nu. Rundgang, du står og snakke. Rundgang! Opmærksom her. Du står selv. Vi ligger med mig i rækken. Det der, hvor jeg bare kommer rundt i tænder på så råber Gustav, det er den stømme lige, og så skal så råber Gustav, det er den stømme lige, og så nede med en eller sådan noget, eller også stømme lige. Så råber Gustav, så jeg tror bare, står bare, jeg bare på det. Jeg har også alle indspillende til stormen. Thank you.
Yeah.
Kom!
Thank you.
5, 6.